Her er et par rosa pigebukser i bomuld, der er blevet rigtig beskidte af jord. Påfør lidt rent maxi 3, sørg for, at det kommer godt på, hvor pletterne er. Efterfølgende så skal bukserne lige trække lidt. Sæben skal suge ind i smadret og jorden, da det ligger et par timer. Og så efterfølgende vaske bukserne, og så vil skidtet gå af.